Alting er stedet derude. Det er vi helt klar over, og det går jo ud over os alle sammen, også jer. Men det skal ikke forhindre jer i at kunne få en høflig familiehund. Så derfor gør vi faktisk frem til den 9. oktober, søndag den 9. oktober, der giver vi jer faktisk 20% på alle træningsophold og på skræddersyet. Det skal ikke forhindre jer i at få en, som sagt, rolig familiehund, ligesom Maren, der ligger der. Og ja, hun må gerne ligge i sofaen. Og Maja, der ligger her. Og egentlig bare er der, ikke? Så 20%, og det er på træningsophold og på skræddersyet. Så skal du til, altså skal I bestille, så tryk på linket, der er hernede i bunden. Så kan vi også hjælpe jer med jeres udfordring. Vi ses.